bagen, så I har jeres fod ind til. Og så går I med det andet ben tilbage, kommer lidt op på tær. Og når den viser jer den herude, så kan I måske bedre se den. Og så kommer I langsomt, I laver den her lille kip, som Thomas snakkede om før, hvor I får numsen ind under jer. Og så kommer I langsomt ned i knækkippet og op igen. Så grunden til, at vi skal lave den foran væggen, det er fordi, så kan I finde et lille punkt på væggen, hvor I siger, der skal vi knække rammen hver gang, fordi jeres knæ må ikke falde indad eller udad, det skal gå lige frem. Så det vil sige, vi finder det samme punkt, og så kommer lige ned, og der skal mit knæ være tæt på at ramme. Knæet skal ikke helt ind og ramme rundt, det er bare så, I kan måle og se, hvor I er henne. Og så går du op igen stille. Lav det her kip, og så prøv at bøje lidt mere det bagerste knæ, så kommer du lidt spænder ned i maven samtidig. At man kommer ned og gør sådan der, eller sådan der, eller laver alt muligt, der mere ligner ballet. Det handler om, at I kommer lige ned ud over jeres, hvad hedder det, jeres tog her. Mest af vægten kører faktisk mod lille toget. Men I må ikke komme forbi jeres knæ eller jeres tog på knæet. I skal simpelthen gå lige ned, når I kører det, og op igen. Okay?